så har vi også bare i dag, opgjort per år i dag, et klimaaftryk per dansker, som er cirka 15 gange højere end det fra en inder. Hvis alle skulle leve som danskere, så skulle vi bruge 4,3 jordkloder af ressourcer. Og vi har jo kun én, så vi bliver nødt til at leve inden for de rammer, som den giver. Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo! Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo! Klimaet, den stigende globale opvarmning og konsekvenserne af de deraf følgende klimaforandringer er flere steder i verden, blandt andet i Danmark, rykket højere op på den politiske dagsorden i en sådan grad, at vi i 2019, for første gang i 2 årtier, havde et folketingsvalg, hvor det ikke var udlændingepolitik, men klima, der stod øverst for de fleste vælgere. Det lykkedes at lave en klimalov. Et valg, der senere på året betød, at et overraskende stort, næsten enigt folketing vedtog en enig klimalov med et ambitiøst mål om, at Danmark i 2030 skal have reduceret de nationale udledninger af CO2, metan og andre drivhusgasser med 70% målt i forhold til niveauet i 1990. Man spillede ud med de der 70%, og det var faktisk ret godt, altså det må man sige. Og så nu her er man så kommet med at prøve, hvordan kan vi så nå de 70% inden 30? Og der må jeg sige, der er jeg skuffet, ligesom alle andre er skuffet, tror jeg, over, at de ikke har været mere modige. Og de planer, som det ligger nu, ikke, så snakker man jo om den her berømte hockeystav, hvor at, det meste det skal ordnes de allersidste år op mod 2030. Og sådan ser jeg det ikke. Sådan som planen ser ud nu, så synes jeg snart, den ligner en kurven for en boomerang, hvor vi får alle måder tilbage i hovedet, fordi vi ikke har gjort noget tid. Altså jeg mener, at den handlekraft, der blev vist under corona, det burde være noget af det samme, vi har set under, altså, i forhold til klimakrisen, som vi burde se i forhold til klimakrisen i hvert fald. Fordi det er en meget større krise, og den har meget længere konsekvenser, og vi ser effekterne meget, meget langsommere. Så det vil sige, at det forsigtighedsprincip, der ligger i håndteringen af coronakrisen, som er rigtig fornuftigt, der burde vi se det i samme grad og helst højere grad i forhold til klimakrisen, og det er slet ikke det, vi ser. The decisions taken in Paris will shape the future of our planet. Den grundlæggende ambition med den danske klimalov er, at vi skal give vores bidrag til den store internationale klimapolitiske ambition, der blev vedtaget på FN-topmødet COP21 i Paris i 2015. En ambition, der handler om at holde den globale temperaturstigning nede på 1,5-2 grader frem mod 2050. Der er det skæringspunkt eller tipping point, hvor klimaforandringerne kan blive selvforstærkende og komme ud af kontrol. Men da klimaet ikke læser de politiske hensigtserklæringer, så har den globale gennemsnitstemperatur sat stadig nye rekorder hvert år siden. Noget, der betyder, at tiden nu er blevet en væsentlig faktor, når der skal iværksættes konkrete politiske handlinger. Generelt mener jeg, at nej, vi er ikke kommet et stykke videre, for der er ikke blevet sat særlig meget i gang. Finansloven for 2020, som jo var før corona, var ikke særlig grøn. Finansloven for 2021, den har noget med natur, men den har meget lidt med klima. Og bare der, så er vi ikke godt i gang, fordi så er pengene ikke sat af, og så er det svært for politikere at sætte seriøs handling i gang. Fordi ofte kommer spørgsmålet ned til, okay, hvad skal vi gøre, hvordan skal vi gøre det, og hvor skal vi finde pengene? Og når pengene ikke er sat af, bare i nogle store puljer, så kommer det ikke til at ske. Det kan jeg simpelthen ikke se, også med den manglende villighed, der har været, også bare til at lave kortsigtede aftaler. Fordi det er ikke vigtigt, hvad der sker om 3 år eller 5 år. Det er rigtig vigtigt, hvad der sker nu, i morgen og næste år. Selvom der endnu ikke har været de store klimapolitiske aftryk på finansloven, så er der i løbet af 2020 blevet indgået en række fremadrettede aftaler i Folketinget. Den første af slagsen blev præsenteret i maj måned, hvor det, der stod øverst på listen, var etablering af 2 såkaldte energiøer, nogle store havvindmølleparker i henholdsvis Østersøen og Nordsøen, der skal producere mere el, end der i dag bruges i danske private husstande. Det er verdens mest ambitiøse. Vi kommer nu til at udvide havvind med 4 gigawatt. 2 gigawatt i Nordsøen, 2 gigawatt i Østersøen. I dag der producerer al vind til sammen i Danmark 1,7 gigawatt. Så du kan godt se,
Det er en enorm satsning på, på havvind, så vi er bestemt i gang. Sagde en stolt klimaminister Dan Jørgensen, da han besøgte Fynsværket den 27. maj. En anledning, der også blev brugt til at præsentere andre dele af regeringens første udspil til at opfylde klimaloven. Et udspil, der også omfattede en energivenlig renovering af den almennyttige boligmasse. En ny affaldspolitik, hvor mere og mere skal genbruges og genanvendes, i stedet for som i dag blot at blive brugt til forbrænding. Og senere på året i oktober blev det besluttet at afsætte 2,3 milliarder til at erstatte olie- og gasfyr med fjernvarme og varmepumper. Og i starten af december blev der indgået endnu en klimapolitisk aftale, der skal sikre, at der i 2030 er 775.000 grønne elbiler på de danske landeveje. Altså de elbiler, der kommer på vejene, det er fint, men altså vi har jo stadigvæk en voldsom stigning i bilismen, og den bliver der ikke kompenseret for. Altså det er jo kun sådan, at de holder status quo. Der bliver ikke en stigning i CO2-udledning, fordi vi får elbiler. Men den stigning, der er i trafikken, den neder jo den CO2-fordel, der skulle være ved at få elbiler. Vi kan, vi skal, vi vil! Vi kan, vi skal, vi vil! Som nævnt, så er tiden blevet en væsentlig faktor, og det handler om at bekæmpe den globale opvarmning og reducere udslippet af drivhusgasser. Og i en omfattende rapport fra statens eget, men uafhængige klimaråd, der kom med en lang række anbefalinger i starten af marts måned, blev der lagt vægt på, at det er nødvendigt, at alle dele af samfundet bidrager ud fra et princip om, at det er forureneren, der skal betale, og at man derfor bør indføre en lang række grønne afgifter, sådan at alle lige fra erhvervsliv til forbrugerne bidrager på en eller anden måde. Jamen det er et rigtig godt redskab på tværs af hele økonomien til at drive den grønne omstilling. Og det gør er jo at sige, at vi bygger på princippet, at forureneren betaler. Og så siger vi, at den her afgift skal gælde alle udledere af drivhusgasser i hele landet. Og det betyder, at alle vil have det samme incitament til ligesom at sige, at nu skal vi holde op med at udlede drivhusgasser, ellers bliver det dyrt. Og derfor foreslår vi det jo indfaset fra et niveau, det niveau, de har i dag, ca. 200 kroner per ton CO2-ekvivalenter. Og så i 2030 foreslår vi det helt op på 1.500 kroner. Altså en syvdobling, kan man sige, af det nuværende niveau. Og det vil få den effekt, at vi får alle mulige spændende teknologier i spil til at reducere drivhusgasudledningerne. Årsagen til, at vi foreslår det, er det mest omkostningsmæssigt effektive måde at nå et mål. Sagde formanden for Klimarådet Peter Mølgaard, da vi mødte ham til klimafolkemødet i Middelfart i september måned, hvor anbefalingen om grønne afgifter på det meste også fik opbakning fra EU's tidligere klimakommissær Conny Hedegaard. Det skal være dyrt at sløse med ressourcer. Det skal være dyrt at sløse med energien. Det skal være dyrt at bruge alt for meget emballage, hvor det ikke er nødvendigt. Det er fint, at det skal koste lidt at bruge plastik, så man bliver mere bevidst om, behøver jeg egentlig at bruge alt det der plastik? Altså i stort og småt, så har vi et instrument, vi har et værktøj, der kunne bruges, som jo, altså rigtig mange af os, vi ved måske godt, hvad vi burde gøre, men det hjælper altså lidt med faktisk at få det gjort, hvis det også kan betale sig. Vi kommer nok allerede til at have en verden, hvor man ikke kommer til at bygge med beton og cement. Så skulle vi ikke være det land i verden, der gjorde flytransporten grøn. Sagde Conny Hedegaard på klimafolkemødet i Middelfart, hvor klimaminister Dan Jørgensen i den afsluttende debat endnu en gang udtrykte regeringens tøvende holdning til at indføre flere grønne afgifter med et traditionelt argument om, at der også stadig skal tages hensyn til erhvervslivets interesser. Altså jeg tror ikke, Danmark har nogen gavn af, for eksempel at Aalborg Portland lukker, som er en stor cementproduktion. Jeg tror tværtimod, at Danmark kunne have gavn af, at den cementproduktion og klimaet kunne have gavn af, at den cementproduktion blev grøn. Fordi hvis den bare flytter til Kina eller Polen, det er ikke godt for klimaet. Jeg tror på, at hvis vi vil være foregangsland, så skal vi være sådan et land, som andre lande kigger på og siger, se, man kan godt være ambitiøs på klimaets vegne, samtidig med, at man har
en sund økonomi med arbejdspladser med en høj levestandard. Hvis vi bare begyndte systematisk at pålægge så mange afgifter på de industrier, der forurener, at de flyttede, så vil andre lande med rette kunne pege på os og sige, se, det er, hvad der sker, hvis man er for ambitiøs på klimaområdet. Så vores opgave er bunden. Vi skal være dem, der gør mest på klimaområdet i verden. Det har vi i øvrigt også bundet os til juridisk nu, 70% i 2030. Men vi skal gøre det på en måde, så det ikke går ud over uligheden i vores samfund, og så det ikke går ud over vores arbejdspladser. Sagde klimaminister Dan Jørgensen, der indtil nu ikke har ønsket, at store danske udledere af drivhusgasser, for eksempel cementproducenter som Aalborg og Portland, og landbruget skal bidrage med mere, end de har lyst til. Klimaafgifter er anbefalet af ikke bare Klimarådet, men også alle økonomer, alle eksperter på området, alle rådgivere og alle aktører, der har bare lidt indsigt i økonomi eller klima. Og det er en rimelig stor skare, som jeg vil mene, man burde lytte til som regering. Også mere end bare at sige, ja, det er fint, tak for det, vi tager den herfra. Udover det, så mener jeg, at den modsætning, han sætter op med at lægge høje afgifter på, så virksomheder flytter, at det er ikke det, vi ønsker, og det er ikke sådan, vi kan være foregangsland, at det er, altså, det er en falsk sammenkædning, som simpelthen bygger på, at han antager, at, og hele det argument antager, at der ikke er nogen andre lande, der gør bare noget, der minder om nok for klimaet. Der skal ske så store omvæltninger i verden, at der er brug for nogen, der tager nogle voldsomme beslutninger. Og vi har jo skubbet sådan internationalt, og også i Danmark, de nødvendige tiltag foran os i årtier. Så der skal være nogen, der er mod at vise vejen. Og jeg vil jo ikke sige, at Danmark er voldsomt meget foran. Altså, Sverige ligger jo bedre end os. England ligger også rigtig godt. Storbritannien for eksempel, så har de jo vedtaget, eller jeg mener, det var en domsafgørelse, at Heathrow's lufthavn, den ikke kan blive udvidet på grund af, at man har skrevet under på Paris-aftalen. Og det er konsekvensen ind, så kan man ikke bare fortsætte derudad. Og sådan må det også være i Danmark. En klimalov, som er meget ambitiøs. Vi glæder os over, at vi har fået landet en aftale, som tager hensyn til dansk konkurrencekraft. Væksten, skabelse af arbejdspladser. Men også med nogle ambitioner, der viser resten af verden, hvor man skal skele til. Da den danske klimalov blev præsenteret i december 2019, blev der ikke sparet på store ord som historisk og verdens mest ambitiøse. En selvforståelse, der med rette stammer fra de mange år, hvor Danmark var førende i udviklingen af alternative, vedvarende, ikke CO2-forurenende energikilder, især vindkraft. En selvforståelse, der har alvorlige ridser i lakken, hvis man ser tilbage på, hvor lidt der fra politisk side reelt er blevet gjort, når det handler om at inddrage landbruget, transportsektoren og industrien i kampen mod den globale opvarmning, fordi man ikke ønsker at støde erhvervslivets interesser. Det er rigtigt, at hvis man bare pålægger det danske erhvervsliv en hel masse afgifter, så ryger det videre det andet sted. Men det betyder jo samtidig, at hvis man begynder at snakke om det, at man vil, eller begynder at planlægge noget, så gør man jo også, man tuner jo også erhvervslivet til at klare sig i en konkurrence omkring CO2. Og det bliver jo meget, meget vigtigt i fremtiden. Og det er jo det, der har i hvert fald betydet noget for Danmark. Hvis man tænker på hele den danske industri i rigtig mange år, det er, at vi jo rent faktisk har været forud med nogle ting. Og derfor har vi også nogle løsninger på nogle problemstillinger, som man kan bruge rundt omkring i verden. Det er jo det der er baggrunden for vindmølleeventyret, men også baggrunden for, at dansk teknologi er inde rigtig, rigtig mange steder. Altså Danfoss for eksempel, som laver pumper, havde aldrig nogensinde nået den position, hvis det ikke var, fordi at man var i stand til at lave nogle pumper, som var meget energirigtige. De er nu. BRV hørte jeg forleden dag, det er 90% af verdens motorer i skibe er BRV-motorer. Og det er jo fordi, vi var i stand til at lave nogle motorer, der faktisk brugte ret lavt antal diesel og var nogenlunde miljørigtige. Ikke? Og på den måde, så presser man også erhvervslivet til at lave noget. Så selvfølgelig kan man lave noget, og de går i hvert fald ikke langt nok. Jeg synes, de er gået meget længere, end de har gjort. Siger Jens Galschiøt, der som mange andre klimaaktivister havde store forhåbninger til den nye klimalov, der kom efter et år, hvor de mange klimastrejker blandt unge var det mest synlige tegn på, at flere og flere tager den globale opvarmning alvorligt.
befolkningen faktisk ændrede sig. Altså, jeg var faktisk lidt... Altså, befolkningen ændrede sig allerede i forhold til Paris-aftalen for 5 år siden. Der begyndte der at komme nogle stridninger. Men siden det har der været en meget stor ændring i befolkningens lyst til rent faktisk også at betale afgifter, også at interessere sig for CO2. Nu er jeg for eksempel... jeg har også ændret mig selv. Jeg har ændret mig selv i forhold til, at jeg har lavet et solcelleanlæg på mit tag her. Og det har jeg gjort... Fordi at jeg også, selvom jeg faktisk er klimaaktivist, har ændret mig og sagt, at jeg bliver også nødt til selv at gøre noget. Det er ikke nok, at jeg står og snakker i fjernsynet eller demonstrerer i Paris. Jeg bliver også selv nødt til at gøre nogle fuldstændig konkrete ting. Og der tror jeg, at der har været en stor ændring i befolkningen, som er, at man har lyst til at se nogle resultater, som er sådan helt konkrete. Jeg laver for eksempel nyt soltag eller nyt solcelletag og laver mig fuldstændig CO2-neutral, sådan så jeg gør min egen sti ren. Og det tror jeg, at der er en øget bevidsthed om det blandt befolkningen. Og det momentum har de ikke udnyttet i regeringen. Og det er skide ærgerligt, fordi det er måske et lille bitte vindue, der måske er for første gang i verdenshistorien, til virkelig at gøre noget af det her. Der var 196 af FN's medlemslande, der sagde ja og skrev under, da der ved COP21 i Paris 2015 blev indgået en juridisk bindende aftale om at reducere de globale udledninger af drivhusgasser frem mod 2050. Det er blandt USA og Kina, der tilsammen står for mere end halvdelen af det, der forurener atmosfæren. Så et sidste spørgsmål må være, hvorfor det giver mening, at et meget lille land med meget få indbyggere, der tilsammen ikke udleder ret meget i det store globale CO2-regnskab, skal anstrenge sig for at opfylde en ambition, der trods alt er tæt på at være PT den mest ambitiøse hensigtserklæring, der er vedtaget som en lov. Hver indbygger i Danmark bruger, vi bruger omkring en 17 ton CO2, så det er jo rigtig, rigtig meget, vi bruger. Altså, det er jo ikke bare lidt, det her. Så vi er blandt, jeg tror, vi er blandt top 5 eller sådan noget af forbrugere af CO2. Så hver især, så bruger vi rigtig meget. Og så kan man sige, skulle vi blive CO2-neutrale danskerne lige pludselig, fordi vi gør en hel masse tiltag, og så betyder det ikke ret meget globalt, så det gør det heller ikke. Men det betyder signalværdien er vanvittigt vigtigt. Og det er signalværdien, man skal gå efter. Det er signalværdien, der driver hele den her udvikling. Det er signalværdien ved en lille bitte, fuldstændig håbløs, autistisk pige, sætter sig ned og siger, at hun vil gå i skole om fredagen, som laver en kæmpe bølge, og får hele, blandt andet får hele det her til at køre rundt. Eller en isbjørn, der går sulten på en isflade. Så vi skal ikke tage fejl af, signalværdier er måske virkelig noget af det aller vigtigste for blodet. Og det er præcis det, vi kan lave i Danmark, ved at vise, at vi faktisk er i stand til at håndtere vores eget CO2-problem, hvis vi er det.